Man kan selvfølgelig også bruge CD-ord i et andet omfang. Det er ofte, at man gerne vil hive information fra en hjemmeside, hvor man ikke har mulighed for at scanne det. Det er jo klart nok, da det allerede ligger der digitalt. I mit tilfælde så har jeg ofte brug for at finde ud af, hvad der sker i klubben. Og det kan jeg gøre ved, at jeg kan gå ind her på aktiviteter på vores hjemmeside, og så kan jeg trykke på Turkano for at få teksten, jeg har her, læst højt, så gør jeg det, at jeg tager cursoren i det ene hjørne og hiver den ned til det andet hjørne, og så kopierer jeg teksten. Turkanoen kender de fleste fra udlejning på Gudenåen og i Furesøområdet, men for dem, der har deres egen turkano, er den til mere end en søndagsudflugt. Kanoen kan være udstyret med madras og hønder og oversejl, der gør det muligt at overnatte i kanoen på de tilladte pladser. Det er afslapning og hygge. Da du gør det på den her måde her, der har du desværre ikke mulighed for at pause teksten. Så derfor så kan du gøre det med, at du tager små bidder af gangen, hvis det er, du hellere vil have det. Mange klubber har aluminiumskanører, for eksempel Lyngby Kanoklub Red, som medlemmerne kan låne. Men der er mange, der har deres egen kano og passer den lige som andre passer på deres bil. Hvis du vil have mulighed for at sætte pause i teksten, så bliver du nødt til at tage hele teksten og kopiere den ind i Word, og så få den læst op af Adobe, eller af CD-ord.